Det var rigtig nejligt sagt, den der. Far, det er 10. Og så Thomas. Bare her. Han kan bollere. Fod på der. Ej, det skal du godt gøre med at lukke. Sådan han også ved at lære det. Det var vildt spændende der, ham ikke? Du har en god lærermester. Mikkel. Han skal ramme længere bagpå, der er ikke så meget for. Nej, tasken. Nej. Tak. Der skal vi lige Nu er vi